Ωραία. Har vi Jesper B. som... Jesper B. som blå? Yes. Kom bare. Kom så, gutterne. Du har ham, Jesper. Godt kæmpet, gutter. Det var fordi, at jeg stod overvejet, om han skulle have to point, eller andet.
Det er kun advantage er en fordel, så den tæller kun hvis der hvis det er lige i point. Så lige meget mange advantage det tæller, hvis den har et point mere dig.